Jeg kan huske, min far, han sagde engang til mig, at det var fuld gas eller ingen gas. Når du finder ud af, at der er noget, du vil, så er det med at gå efter det. Og så aktivt tage det valg at sige, det gør jeg. Hvis du er passiv, så når du det ikke. Jeg har ofte drømme om, at jeg bliver verdensmester. Jeg vågner med tårer i øjnene, fordi at jeg har været så lykkelig. Nederen det bare var en drøm, men altså, man får også sådan, det skal ske.